Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg kunne ikke lave en video med, hvor min morfar lavede kaffeart, hvor jeg lavede det der ting ovenpå. Men nu kan jeg lave en video udenfor. Den der video med, hvor jeg bygger det der hus. Askers hus, den her kanal der, det lavede jeg i dag. Altså jeg lavede alle de her videoer i dag. Så altså, men i dag der er simpelthen udenfor. Og nu kan I se mig i virkeligheden. Ja. En smile på Minecraft. Jeg spiller også Rocket League og Roblox og hvad muligt andet spil. Jeg kan jo selv sådan. Ja. Jeg er kun 7 år. Jeg er kun 7 år. Mit mål, hvis jeg skal lave sådan en video igen, så I må meget gerne subscribe, hvis jeg laver sådan en video udenfor igen. Men hvad nu? Mit mål det er 5 likes. Jeg ved godt, det er meget lidt, men jeg er virkelig ikke populær. Jeg er overhovedet ikke populær. Ikke ligesom Mr. Beast. Men hvad nu? Så likes er mit mål. På den her video, så laver jeg det igen. Så likes, så laver jeg det igen. Og det er lidt sjovt, fordi jeg har lavet begge mine videoer på det der Askers Hus kanalen. Der har jeg lavet begge mine videoer. På begge mine videoer, dem lavede jeg i dag. Der er mange, der synes, det er skørt, men det er bare arbejde, altså i YouTube. Jeg prøver lige at